I den her video her, der vil jeg vise dig, hvordan du kan bruge 8-talsopslaget, eller Judith's Magic Cast-On, som et ganske almindeligt åbent opslag, hvis du gerne vil strikke videre og op, for eksempel en hals på en sweater, som der senere skal foldes ned, eller lukkes med en italiensk aflukning, hvis du ikke har lyst til at slå op med en italiensk aflukning. Den pind, at jeg skal strikke min ribkant på, for eksempel, hvis det nu er en ribkant, det er den grønne pind her, og den nederste pind, det er der, hvor maskerne er i hvil. Det kunne også være en tråd restegarn. Det synes jeg bare er en lille smule besværligt, for jeg synes tit, at maskerne de bliver hævet for små, og de er svære at få på pinden igen. Så derfor så kan jeg godt lide enten at lade det være den pind, jeg skal strikke videre på, hvis det bare er et lille stykke, jeg strikker. Eller hvis jeg skal strikke et længere stykke, så kunne det være en wire. Sådan her. Den korte garnende her, den lader jeg komme ud her mellem maskerne. Og jeg forestiller mig, at jeg har en kant, jeg vil strikke sammen, altså med en sådan trepinds aflukning. Så derfor så lader jeg bare denne her ende her være præcis så lang, at den lige skal hæftes. Og så vikler jeg ellers bare ovenover og nedenunder min pind. Og det er kun masken på den øverste pind. Altså når den her maske her, den er lagt, og den næste maske er lagt, nu har jeg slået to masker op. Så er det tre masker. Og fire masker. Og fem masker. Og så videre. Og sådan fortsætter jeg med at vikle i 8 taller omkring mine pinde, indtil jeg har det ønskede maskeantal. Og jeg sørger for hele tiden, at maskerne er op på pindene. Ikke ud på spidserne, fordi så vil de blive alt for stramme. Sådan her. Lad os sige, det er nok. Så er jeg klar til at strikke. Det jeg gør, uanset om jeg skal strikke frem og tilbage, eller om jeg skal strikke rundt, det er, at jeg hiver den nederste pind ned, sådan så garnet hænger på wiren. Og så tager jeg den øverste pind frem, altså den jeg skulle strikke på, og det er med den pind, at jeg strikker videre. Og jeg vil lige vise, hvordan at jeg vil strikke videre i rib. Hvis jeg nu skulle strikke rundt, så vil maskerne fylde hele vejen rundt på pinden, men nu strikker jeg jo frem og tilbage. Så jeg strikker bare skiftevis en ret og en vrang. Og I vil lægge mærke til her, at maskerne ser en lille smule anderledes ud her på pinden. Det gør ikke noget. Du strikker bare en ret og en vrang, og det gør du bare hele pinden hen. Og så strikker du din rib så langt, som den skal være, og så vil jeg lige vise, hvordan jeg folder ned. Nu har jeg strikket min lille prøve, og jeg har strikket så langt, som jeg skulle strikke på den. Og nu skulle jeg så til at folde min hals ned. Sådan der. Og det jeg gør nu, det er, at jeg trækker begge sæt masker ned på wiren. Så for at sikre, at den her den ikke ryger af, mens jeg arbejder med den anden pind, så skubber jeg dem sådan lige midt ind på pinden. Og det allersmarteste, jeg kan gøre nu, inden jeg skal gå i gang, det er faktisk lige at få hæftet denne her ende her. Og den vil jeg bare hæfte med sådan en ribhæftning op her og ned her. Og der kan du bare lige følge det lille i her, så kommer du til en video, der viser dig, hvordan du hæfter i rib. Sådan her. Godt. Jeg folder de to her. Sådan. Og så strikker jeg med min pind. Og det jeg gør nu, det minder om en trepinds aflukning, men fordi det jo er en sweater, jeg er ved at strikke her, så skulle jeg jo fortsætte med at strikke sweateren. Og det kunne også godt være, at jeg havde strikket min rib på en tyndere pind, så var det altså den lyse pind, jeg havde strikket med først. Sådan der. Og nu skal jeg jo strikke videre i glat strik, forestiller vi os. Så jeg stikker ind i en maske her fra den forreste pind, og så stikker jeg ind her om bag i en maske fra den bagerste pind. Sådan der. Og det er altså vigtigt at komme ind i hele masken, og det er ikke altid lige nemt, kan I se. Sådan der, nu tror jeg lige ved at være der. Og det er derfor, at jeg foretrækker at have det på en pind og en wire, eller en pind eller en wire, frem for en tråd, fordi at jeg synes, de her masker hernede, de bliver simpelthen for stramme. Og så strikker jeg igennem. Sådan der.
Og når jeg har strikket igennem begge masker, og ikke kun lidt af maskerne, så lader jeg dem glide af pinden. Så tager det næste sæt masker. Strikker igennem. Så det var meget nemmere. Sådan der. Man skulle bare lige i gang. Det var to masker. Jeg sørger for hele tiden lige at stramme lidt til, når jeg har strikket mine masker her, når de er kommet op på pinden. For ellers kan de godt have en tendens til at blive lidt løse. Og jeg strammer jo bare ved at stramme i mit strikkegarn. Sådan der. Skal jeg lige ind i masken igen. Se, det er alle de masker, der er strikket vrak i. Det virker som om, der er lidt sværere at komme ind i. Jeg kan mærke, at jeg ikke er kommet igennem. Så går jeg tilbage igen. Altså jeg kunne mærke, at der var noget, der hang ved. Og det er en rigtig god idé her at arbejde i ro og mag, frem for at skynde sig og få det færdigt. Jeg strammer ikke hver gang, men når jeg har strikket to masker her, så strammer jeg lige lidt op. For ellers så kan det også komme til at tage lang tid. Jeg kan se, at jeg kan nemt stramme to masker. Sådan der, så strikker jeg to igen. Jeg kan igennem igen. I kan se, jeg er sådan lidt et pillearbejde, det her med at komme ordentligt ind i maskerne. Sådan der, og en til. Og sådan fortsætter man bare hen over alle maskerne. Og så man fortsætter med at strikke det, man nu skal, om det var en sweater, eller en vest, eller en kjole, eller et par bukser, hvad det nu kunne være. Og herinde i den her halskant her, der kunne man også sæt et elastikbånd ind i, hvis man gerne vil have, den er lidt fast, så kan man sy det fast indeni her. Inden at man går i gang med at strikke ned, så kunne man jo lige sy på tværs her og sy et elastikbånd i. Og det har en anden video med, hvordan jeg syr et elastikbånd fast i en rib. Og det linker jeg lige til heroppe. For det kan godt være, at man synes, at halsen den godt lige kunne have brug for lidt ekstra, sådan, så den ligger sig ekstra fint ind til halsen. Sådan der. Så den her sammenstrikning her, den er faktisk ret nem og ret hurtig. Og det her, det giver en flot finish på sådan en halskant. Nogle halskante, de vil have brug for mere stabilitet. Og det betyder, at de har brug for at have en søm. Og hvis du ikke har en umiddelbar søm, det har du ikke, når du strikker sammen på den her måde. Så kan du efterfølgende, når du har strikket et godt stykke, så kan du sy sådan et bånd i, sådan så der ligesom kommer lidt støtte. Det kan du sy i herinde på vrangsiden. Det ser man tit i købte trøjer, og det er altså for at give lidt stabilitet. Sådan der, så kan jeg bare fortsætte med at strikke, og så har jeg min halskant her, der er foldet ned. Sådan her. Og jeg synes, de her foldede halskante her, de er rigtig fine og super let at strikke.